Halløjsa. Så er det onsdag i dag, den 10. juli. Så, og vejret er fint. Det skulle være finest her fra formiddagen af, så ved totiden, der skulle der komme lidt regn. Men planen er som følger, at Karina hun tager herop, duk på Pigur Se og svømmer i dag og fra badeanstalten af. Og jeg tager herover, duk til liften og tager med liften, cykel og lift op i Hogøts. Og så cykler jeg sandsynligvis deroppe, hvor jeg har cyklet op en gang, helt hernede fra cyklet hele vejen op den gang. Men nu tror jeg, at jeg tager liften op, og så cykler lidt rundt deroppe, og så cykler jeg herned af, og så tænker jeg, at det der svømmen noget der, det tager måske en, det ved jeg ikke, 2-3 timer. Og det kunne det andet også gøre deroppe. Og så mødes vi hernede og får frokost, og så finder vi lige ud af det med vejret, hvordan det ser ud, hvad man så vil. Så det er planen, men nu er jeg over i Spar og købe rundstykker til morgenmad. Ja, så er vi kommet herned, og jeg har fået min hjelm på, ja. Og muligt også få hendes hjelm på. Ja, den er almindelig. Yes. Ja. Ja. Så, men du skal op og svømme. Ja, op i Pibur Se. Pibur Se, ja. Og jeg skal derop, Hogøt, og køre, ja. Så ja, men vi har fået låst nøglerne ind i bilen, ja. Og fået appen på Moody's telefon også, ja. Så hun kan få den låst op. Ja, hvis de ligger bare i bagagerummet, ja, hvis du kommer først hjem. Så mødes vi hjem til frokost. Ja. Vi ses på turen. Det er mig, der har kamera med. Men muligt, hun filmer med hendes telefon måske, hvis hun får lov til det deroppe. Ja, det ved jeg ikke, om jeg har råd. Nej, men du kan også filme lidt deroppe eller et eller andet med telefonen. Ja. Så kan vi få det flettet ind i videoen også, så vi har noget for begge ture. Yes. Så er jeg også kommet i gang. Så er der noget vejarbejde heroppe. Og jeg kan godt komme forbi her. Nå, og så er det ned til liften først. Og så er det op til Hogøts. Og Karina, hun er nok... ja, hun er langt hernede allerede jo. Lidt om vejarbejde, lige at snakke med hende. Jeg har i hvert fald set hende. Så jeg stod ikke helt, hvad det var, han sagde til mig. Men ja. Nå, hun er langt væk herfra allerede. Hallo. Ja, jeg var op til liften. Jeg får købt mig en billet. Jeg fik 2 billetter. En til mig selv, og en til cyklen. Så lige se, hvordan det fungerer. Og det fungerer nok, når man skal ind. Ja, det tror jeg for sidste gang. Nu prøver vi det af. Nå, jeg tror, jeg skal cykle med en der. Jeg får lige se. De siger nok noget, når jeg kommer derind. Nu prøver vi det af. Ja, så fik jeg cyklen herind. Den kunne lige præcis være herinde. Nå, nu er det vel. Sådan. Den fylder også helt fra den ene ende. Og så helt ind til den anden. Men hvad fanden, det går jo fint. Så nu er vi kommet op af, eller jeg er. Så det går jo fra 800 meter cirka, 823 tror jeg der er hernede ved liften. Og så går det op til 2020 meter. Helt oppe i toppen herop. Så han kriner under på vej op til Pibur Se. Så man kan jo ikke lige se, så skulle jeg tage feltet, hun lige kører over på vejen. Jeg kan jo ikke se, om det er hende, hvis det er, men der kører ikke nogen derovre lige nu. Men det kan også godt være, at hun er kommet forbi derovre jo faktisk, fordi at, det tager ikke lang tid for hende at komme derned og så derop. Mens jeg har stået og købt billet og dit og den. Så hun er faktisk deroppe allerede. Men ja, jeg har fået langt af mig trøje på. De siger, at der er 14 grader deroppe nu her. Og der bliver 18 deroppe i dag i Hogøts, så jeg kører endnu længere op, 400 meter højere op. Men det er i hvert fald varmt nok her i den her langt af mig trøje her. Da. Så men nu er det selvfølgelig ikke så galt, for jeg går ned, og nu går det opad selvfølgelig, når jeg skal, det første og sikkert skal op til Wetterkreuz, tror jeg nok det hedder. Ja, men det ligger som sagt også mellem 2000 og 2400 meter højde. Så det kan godt være, det passer fint nok med det her. Hvis det passer med temperaturen deroppe, og der er 18 som maksimum i dag, så tænker jeg det er fint.
Og så går det ellers nedad, jo. Jeg har tænkt lidt, hvis det går hurtigt det her med at komme ned, og jeg ikke tror, at Carina hun er færdig endnu. Så har jeg tænkt mig at køre hen til Happy CC, men der kan jeg jo bare smøge ærmerne op her. Og så køre med ærmerne op smøget. Så tænker jeg, det er fint, for jeg gad næsten ikke til at have en t-shirt, men jeg har ikke nogen sted at putte den ind, den her trøje her. Og den her trøje, den er også lige så tynd som en t-shirt, så det er fint nok, tænker jeg. Ja, men vi filmer lidt senere igen. Nå, nu er jeg kommet et stykke op her. Nu kan man se langt. Man kan se over til Imst, hvor var jeg i går. Og man kan se, man kan ikke helt se Pibus endnu. Men det kommer snart. Man skal også lige lidt længere op. Man kan se ned til hotellet deroppe, kan man se tydeligere. Og man kan faktisk se udsigtspunktet også ret tydeligt herfra. Nok ikke på kameraet lige, fordi det er langt væk. Men i virkeligheden, der kan man tydeligt se udsigtspunktet. Armelin hytte kan man også se over til. Men det filmer lige, når jeg kommer tættere på. Eller vi kommer ikke tættere på den, men når jeg kommer helt op og fri fra træerne, så kan man lige filme det igen på et tidspunkt. Jeg kan også tage nogle billeder med telefonen og kan zoome lidt ind, så kan nok bedre se med tingene. Jeg tror ikke, mit kamera med. Har vi taget mit kamera med hernede, jo? Ligesom jeg har så mange andre gange. Men ja, jeg var også lidt tvivl til at tage med hernede. Jeg har begyndt med at tage billeder med kameraet i telefonen, og det fungerer egentlig fint. Så længe man ikke zoomer på den, så kan jeg tage nogle fine billeder. Den kan tage 50 megapixler, og det bliver selvfølgelig aldrig lige så godt som med kameraet, men det bliver altså meget, meget tæt på. Det er først, at jeg begynder at zoome. Allerede ved 2 gange zoom, der kan man godt se en væsentlig forskel, at det bliver dårligere. Men ja, sådan er det. Så jeg har ikke kameraet med heroppe. Men jeg tager det med telefonen, ja. Nogle billeder herfra. Og der er stadigvæk et stykke oppe endnu, tror jeg. Vi kan se, det er da ikke så endnu. Når man kommer op på toppen, så tror jeg faktisk, man kan se hen til, hvor vi skal af. Så det kan vi lige filme. Så vi kan filme ud gennem den lille der. Og det ligger derinde. For inden der. Kan man se. Kan man også det her på kameraet, ja, det kan man godt der. Så er der ikke mange stop derhen. Jeg tror, jeg stopper det her, og så filmer jeg igen, når jeg kommer ud derfra. Nå, så er jeg kommet op. Og kommet ud af liften, og fået cyklen med ud af liften. Så jeg tror, det er fint i den her lange arme trøje, fordi når man først kommer ud af lidt den der kabine, man sidder i, så er det faktisk lidt køligt op. Jeg kan også se, at alle folk kører godt nok i kortarm og kortbukser, de fleste af dem. Men ja. Jeg tror, det er rigtig fint med trøjen på her, fordi det går hurtigere, hvis man går. Så, men først og fremmest er det her hen i den retning der, altså væk fra liften, kan man sige. Ja, det er det hele jo. Men det der, det er jo i retning ned mod Oxengarden og Kytøj den vej. Og den her vej, det er selvfølgelig nedad mod Øds. Man kan ikke se Øds herfra, men det kan jeg på et tidspunkt. Jeg tænker, at jeg kører derom først, som jeg lige sagde. Og så kører jeg nok herhen og så herop til Ilerfeltet hytte, og så kan man bedre se nedad og over i de her dale, der går ind herover. Nå, jeg tror, det er det første stykke nedad her. Man kan se, om feltringsejlen, det ligger der lige frem. Hvis man kan se det, oppe ved masterne deroppe, det er der, man kan gå op. Og vi går hen over, op igennem skoven, og så hen over sæderen, og så op til de der tre master. Der er en af de der tre, muligvis den midter, så den står lige ved udsigtspunktet, når man kigger ind i Indedalen. Så ja.
og deroppe til højre var vi oppe og få noget at drikke engang, hvor vi troede, vi var ved at få sent på at komme ned til liften, fordi vi var på tur, vandretur herhen i en efterårsferie. Men det endte alligevel med, at vi havde god nok tid, så vi fik noget at drikke her. Så ja, perfekt og flot vejr. Nå, nu har vi Oxengarten nede. Og vejen op til Satellæ. Jeg kan også se stien der, vi er gået på nogle gange, der er inde mellem træerne deroppe. Parkeringspladsen er jo derovre, så man kan ikke lige se den. Den ligger der lige på kanten af det bjerg, der er tættest på. Og her der kan man se, hvor vi går op, men det må være... Ja, det må være den der Mazda, der er nummer 2 fra venstre af. Der kan man se lige til venstre for den, der er der ligesom et kors op. Det er den der på toppen, der er udsigtspunktet. Men det der vi går op nogle gange, det er faktisk det vi snakket om, at man måske kunne på fredag. Lidt afhængig af den vejr der, det skulle ikke være så godt på fredag. Men ja, der skulle være noget regnværs i det på fredag, ikke også? Men det skulle starte sådan lidt tidligt på formiddagen. Men hvis man er hurtig, så tager det ikke lang tid at køre derop, og det tager ikke lang tid at gå derhen, ikke også? Problemet er bare, at det kan godt være, at det først regner senere på dagen, hvis der er tunge skyer, der ligger lavt, så er det ikke så meget vejr. Men det må vi prøve at se på fredag, hvordan det ser ud. Ja, men nu går det her nedad. Og når man kommer derned, så kan man gå videre på vejen, så kan man op ad den, eller køre op ad den der vej, der man kan se derude i det grønne der. Og så er det sidst, så kan man vende helt op ved liften, som... ja, den kan jeg faktisk ikke lige se herfra. Den er måske længere til højre, end man kan se i billedet lige nu. Nå, så er der heste på vejen. Man kan se liften. Vejen den går op derovre i solskin der, og så drejer den rundt, og så kører den op langs, hvor der også er nogle sten, man kan se. Men der går vejen opad. Og så ender liften selvfølgelig helt derop. Kan man se. Der er nok ikke gang i det nu, og det er kun en vinterlift. Når man kører derop, der er ca. 400 højdemeter, vil jeg tro, i forhold til her. Det kan lige prøve at tjekke op på. 1972, siger den her. Så må vi se, hvor højt der er, når jeg er kommet op. Jeg mener, den er 2300-2400. Jeg kan ikke lige huske, eller 2, det kan også være kun 2200. Men jeg vil sige, ja, 400, det er også for mig 400 meter, så langt træk der er deroppe. Nå, vi får se. Men nu går det først ned forbi hesten, og ned forbi de to udskæringssteder, der så bare på vejen rundt. Der er mange hester der er her. Men det er også her, hvor en hest der ved at spise Carinas tasken gang. Første gang jeg var her, der var nogle æbler i tasken. Det kunne den godt lige tænke sig, det kunne lige lugte. Eller hvad det nu var den kunne. Der var i hvert fald at få vej med hovedet ned i tasken, hvis den kunne komme til det, hvis den ikke var lyn. Det var vores første tur i Yt, der var vi heroppe. I går der havde vi dag nummer 100 her, der har vi snakket om. Så det var dag nummer 101 i dag. Så, men dengang, hvor vi var på hotel, der den første dag, der kiggede vi ned i Spar, og så købte vi noget sandwich dernede. Som vi pakket ind, eller det fik vi pakket ind dernede, så tog vi det med heroppe. Og så tog vi til Hobø, så gik vi det her lige og cyklede nu. Hallo? På den der sti, der går hen over marken der, som egentlig kom til det sted, hvor vi var med dengang, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvor vi troede, vi var for sent på, at den kunne komme med liften ned. Herinde i det gule skilt, der satte vi os ned, og så sad vi hernede ved bækken og spiste de der madpakker. Så bag så gik vi herop og fik noget at drikke heroppe på terrassen. Men vi kan lige få stop her, så kan vi lige se, hvad der er, man kan her. Nu er vi lidt tættere på, så man kan se det. Knappenvæg. Dortmunderhytte. Jeg tror, det er Knappenvæg, vi gik over til. Eller Knappenvæg, Hukkevæg, Knappenhaus. Det var der, vi var over dengang i efterårsferien. Det må have været i 18. Nej, jo, i 18. Jeg tror, det har været. Eller også var det muligvis i 19, for de havde åbent, og i 19 er det nok, så... Så men nu går det derop af. Åh, det er godt hårdt alligevel, det her. 156 fra pulsen deroppe på, kunne se heroppe af.
Jeg er nu kommet 200 meter op cirka. Før der stod jeg derovre på spidsen, hvor vejen drejer til venstre, hvis man kan se det lige midt i billedet cirka. Der var den på 1972. Men så kom jeg helt ned i... Ja, jeg tror det var lige omkring 1920, jeg kom ned i, lige under 1920. Og nu er den i 1114, så 200 meter har jeg taget dernede fra, hvor vi filmede lige før. Nede ved udskæringen i stedet, hvor jeg fortalte om, vi har spist det første år, vi var her. Så men ja, 200 meter. Er der så 200 igen? Jamen det er der sgu nok. Så kommer op på 2300, jamen det tror jeg også, det var 2300 et eller andet. Så cirka 200 højdemeter. Men dengang der mange sidste gang jeg var her, hvor jeg cyklede, der cyklede helt ned for Ytse og så herop. Nu har jeg brugt 17% strøm på at komme hertil. Ja, og jeg ville have 10% tilbage, fordi så havde den, når man går ud ved 4%, jeg ville have 6% tilbage, så jeg havde noget at gøre godt med, hvis det gik opad nogle steder. Så den med dengang jeg var her, var 80 meter derfra, altså 80 højdemeter eller sådan noget. Da ville ikke bruge mere strøm derop, så der kørte jeg resten af vejen bare i første gear uden at bruge strøm derop. Så men jeg tænker lidt, hvis jeg har brugt 10% på, at jeg lige har kørt, så bruger jeg 10% mere, så er jeg på 73. Og hvis jeg så ville have 10% tilbage, så er det 63%, jeg kunne have brugt for at køre op til Hogøts. Ja, det havde jeg ikke helt brugt dengang. Der var også i bedre form. Så yes. Men nu vil jeg lige have lidt drik, og så vil jeg videre deroppe af. Men det er flot her. Sataneme, det er flot. Nå, så er jeg på toppen. Og så er det ikke 2300 alligevel. 2226 er jeg oppe i nu. Jeg står der på liften. Højden er i. Jeg har kørt lidt over 100 meter siden filmen sidst, brugt 9% strøm. Jeg har ikke haft udsigtspunktet, hva'? Der er noget, og... Nå, det får vi lige se. Jeg kan ikke se noget herude. Og der er udsigtspunktet, skal der. Sådan. Åh, der er nogen der arbejder deroppe i liften, det er derfor det larmer sådan. De må have en bil der holder et eller andet sted her, ikke lige kan se. Men der kan man i hvert fald komme af stien op. Jeg ved ikke lige hvordan man kommer op, men der er en sti der går op der. Den går derover jo. Kommer man over toppen der. Og så kommer man ned om i Hogøts. Jeg var snakker om at jeg kunne tænke mig at gå en gang, hvor man gik, altså dernede et eller andet sted, nu lige så se hvordan det lige er, det vender. Og dernede så kommer man hen over vejen der, så kommer derind, så kommer man herom på den anden side, kanten af den anden side det der bjerg der. Men når man kommer et stykke om på den anden side det der bjerg der, så kan man komme op over, så kan man sti der lige derover. Kom op over, og så kan man komme ned igen. Og så kan man gå herop. Og så kan man komme over på den der sti der, der er derover. Og så over, og så ned, om med Hogøts. Så det er en afmærket rute, ja, man kan gå. Så det tænkte jeg egentlig dengang jeg var her i 2019, jeg godt kunne tænke mig at prøve det. Men det kræver vist lige, at formen lige skal finpusses lidt, for det er realistisk. Så det må blive en anden ferie, vi gør det på. Men her kan man tydeligt se over til Fældringsalm også. Det er lidt svært at se det master der derovre, godt nok lige her, som solen skinner nu her. Man kan se den derovre lige til højre for den der lift, der hænger tættest på vognen der. Og så lige derude på spidsen, hvor det er højst med træer på. Efter det grønne. Det der, der er sådan et sted man kan sidde op og spise. Altså der er ikke noget at sidde på som sådan deroppe, men der er en masse sten og sådan nogle forskellige ting og sager, som folk har lavet til at sidde på, for der er en god udsigt deroppe. Så ja. Nå, og vi kører her. Vi kigger på, at der står hernede af. Så, men det er fint her. Man kan se til, ja man kan ikke se Oksengarden, den ligger nok for tæt på kanten dernede, så man kan se den. Man kan se vejen op til Sartalé. Og man kan se noget af... Ja, der er også den der, hvad hedder det, Brandsee. Brandalm, Brandsee. Den skal også ligge der et eller andet sted.
Men den ligger nok længere derude på den der spids, tror jeg. Inde mellem træerne, man kan ikke se den. Eller også ligger den endnu længere ude måske. Så ja, skal lige have et par billeder også og lidt at drikke igen. Så hvad er der gået? Ja, en lille time siden jeg kørte ned fra lejligheden af, ja. Ej, jeg tror det passer fint med det her, jeg lige har planlagt. Kører rundt her, og så derned, og så om til Hogøts. Og så kører hele vejen ned. Og så ned i lejligheden, ja. Så tror jeg også griner, hun er kommet ned derfra. Nå, skal lige filme lidt mere af det samme, som vi har filmet. Nu kommer solskin herind. Før der var det en sky for, så det var overskyet her ind i. Men der kan man jo også se vejen jeg kørte på, det tror jeg ikke jeg fik fortalt. Det er jo hele vejen den vej, der går der. Og så snor den så dernede også. Og så heroppe af. Og så går den over til liftstationen derovre. Så ja, jeg kan lige prøve at køre over til liften måske. Og filme lidt derfra. Og så går den ned af. Der kommer en vandrer, hun har en hund med. Jeg stod her og kiggede ud, så kommer hun lige pludselig bagfra. Men jeg tror at hun er kommet derovre fra et eller andet sted. På den der rute derovre. Og så går rundt som jeg snakkede om før. For hun har flik. Gået ruten op af hvor jeg gik. Men nu kan det være, hun går ruten ned af jo, til gengæld. Så det kan selvfølgelig også være, at det hende den anden der, der var på ruten der her før, hende der jeg mødte dernede, hun har gået den vej og ikke bare gået herop og ned igen. Men hun har jo næsten ned igen. Fordi hende så jeg. Hun gik helt dernede sted på vejen dernede før. Så der går der ikke, hun går helt dernede. Lige til højre for masten der, så helt ned på vejen. Så hun er der lige før, hun er nede ikke allerede. Selvom der alligevel også er 300 højdemeter, det går selvfølgelig ned, og det er relativt godt at gå på. Så det kan selvfølgelig hurtigt klare. Ja, så har vi liften her. Det er cirka samme højde som før. 22,72. Opdagen. Så fik jeg også en sms. Det er nok Carina. Skal se, hvad hun skriver. Men 22,72 står der på... Hvad hedder det? Vi kan slukke på det her. Sådan. 22,72 står der på liften derop. Lige sådan her igen et øjeblik. 22,72. På cykelkommunen står 22,49. Der er selvfølgelig også nogle meter derop, men ikke så mange meter. Ifølge cykelkommunen så har det nok været 22,55 derop. Så helt kalibreret er den åbenbart ikke. Men ja, der er i princippet ikke så god udsigt herfra. Så ja. Lad os se, hvad der er Carina, hun skriver derfra. Hun sender nok et billede derop. Nå. Nu ser jeg nedad herfra Wetterkreuz. Jeg skal tænde min cykel. Ja, cyklen igen her. Så går det nedad. Kan lige filme lidt af vejen hernedad. .53 kom den jo til at stå på højden på cykelcomputeren, dengang vi har stået stille heroppe lidt tid. Det er selvfølgelig ikke helt 22,72, men så skal vi nok lægge en 8-9-10 meter oveni for at komme op til det der skilt, der stod deroppe. Og så er der ikke meget forskel mere. Men nu går det nedad. Selvom der er meget grov vej. Ikke mindst
100 meter nu, hvad der er her. Vi tager det stille og roligt forbi her, når jeg tager hunden af. Lige 150-60 meter ned her. Jeg lige går herind for enden, så kan de filme det opad. Opad. Ja. Og deroppe i liften jeg var før. Der var den jo 21-53. 22-53. Og nu er den 21.13 her. Så det var hurtigt nedad der. Selvom vejen den der ikke engang er så god at køre på, men den er stadigvæk sjov at køre på. Og nu kommer det næste stykke her. Der er den vist lidt bedre at køre på. Jeg kan også køre på græsset her. Og der er heller ikke lige nogen mennesker, kunne jeg ikke se. I hvert fald da jeg kom derfra. Der er også god udsyn, og så kan man tydeligt se, så kommer nogen. Jeg skulle lige passe på hende med hunden. Jeg skulle ikke, hvor hendes hund den rendte henne. Den kunne jeg ikke se. Der må være et eller andet sted jo. Ja, men nu går det videre nedad til Bielefelderhytte. Kigger vi på det, når vi kommer derover. Ja, vi kan også godt lige filme lidt på det stykke her. Det går også bare godt hernede af. Og lige et par paragliders derude. Den ene han er helt lige ude, lige over bjergene. Og så den anden han er derude, lidt mere ude i midten af det hele. Så ja. Jeg har også fået bremset lidt hernede af. Min bremse lige blev lidt mørk. Men jeg tænker det bliver slidt af. Igen. Så det er meget fint. Så ja. Og jeg har 1969, så det gik lige lidt op af jo igen. Så men det er stadigvæk fint også med trøjen på her, når jeg cykler ned i hvert fald. Man kunne godt have gået i kort arm her, tænker jeg, som jeg gik. Men jeg ved ikke lige, hvor varmt det er. Det er nok det, der, som de siger. Det passer nok meget godt, de der 18 grader cirka. Det er bare varmere, fordi man er i solen, ja. Så yes. Og nu er den ene af dem, der forsvundet. Nej, det er jo sejt. Svømmer de begge to, svømmer. Nu flyver de begge to derude i... over dalen, må det være. Så ja. Det kunne også være fedt en gang at prøve det. Der må man max veje 100 kilo, hvis man skal prøve det. I hvert fald hvis man skal op i så et tandemspring.
Og det er jo det, man skal første gang, man prøver det. Eller ikke kun første gang, men de første gange, ja. Man kommer heller aldrig til at prøve det selv. Jeg får aldrig købt sådan en. Hvad skal du bruge det til, når man bor hjemme i Danmark? Så ja, men apropos det med de 100 kilo, så tager det nok lige... Så må det også blive en anden gang. Men det her, det er også fedt. Jeg kan lige tage et billede her med kameraet. Der er tre paraglider deroppe. Jeg ved ikke, om man kan se den her. Den peger for meget ned af kameraet. Lige sådan af her. Deroppe, der flyver de op. Der flyver også en derude. Fire er de nu. Den tager snart tilbage ved liften nu. Ikke fordi jeg skal bruge den til noget. For jeg har kun billet op. Jeg skal lige forbi den for at komme videre her. På den rute jeg skal. Der er kommet af. Og nu går det op til Bielefeldehytte den vej. Det er jo står her. Ja. Det er den her vej, det vidste jeg godt. Ja. Der går man lige 2074. Nå, der er godt stigning på her på vejen. Det er første gang, jeg har haft nede i første gear. Oppe af der var anden gear, det laveste jeg var i. Om på den anden side. Men forstår lige ekstra stigning på her. Men nu ligger det jo lige deroppe. Jeg tænker ikke, der er mange højder, men der går nok en lille smule ned, og så går det opad igen. Så det ligger nok i 21, vil jeg tro. 2100 meter. 2074 har jeg her. Så jeg snupper lige det sidste stykke, så filmer vi lidt ud deroppe. Ja, nu er jeg kommet på den anden side, så nu kan man se nede i Ötztal. Og Ötz, den ligger dernede. Man kan ikke lige se, hvor vi bor hen dernede. Der er tit, man kan se kirken, jeg finder stikker op. Og man kan faktisk se, den er lige dernede. Helt nede i bunden af billedet, eller hvad skal man sige, lige over de træerne dernede for neden. Der kan man se kirketårnet lige midt mellem to buske, eller midt mellem to træer. Og der bor vi lige ved siden af. Men her kan man se over til... Jeg ved ikke lige, hvor den ligger henne. Jeg tror, det der det er den der Alma, den ligger om bagved der. Det er nok den der, man kan se den første af de der to over på bjerget derovre. Det tror jeg, der er Amlenhytte. Og så bagved der ligger Hinter, Fordertumpen Alm, tror jeg, det hedder. Og så kan jeg komme om bagved også, om i dalen der. Det var der, vi gik op en gang til de to første, jeg nævnte. Så ja, der kan man se mod Imst i hvert fald, og ned mod starten af dalen. Så og det er jo, jeg har lige ved Bielefeldehytte, jeg står. Man kan lige prøve at se bag efter. Jeg filmer lige. Nu er der en masse mennesker bag mig. Jeg filmer lige, hvordan det ser ud bag efter. Nå, der har vi hytten. Den siger 2112 meter i højden. Og her siger den 2109 meter i højden. Så det er faktisk så meget fint, for den her skilte der, det hænger nok også lige 2 meter op. Så havde den sagt 2111, og den siger 2112. Så herom, der er de meget enige. Så kan lige prøve at gå ud på den her. En lille udskænkning sted er det nok om vinteren. Så kan jeg ikke filme det, for der var griner hun dernede. Nå, nu er de kommet herind. Jeg troede, jeg kunne se søen herfra. Det kan jeg ikke. Der er lige noget busk eller for, træer for. Jeg lige prøver at komme herind, se om jeg kan herinde fra. Nej. Jo. Ah, det er svært. Den er dernede mellem træerne. Det er svært at se, faktisk. Men ja. Fint rundt her. Så ja, lidt at drikke, og så tror jeg, at jeg begynder så småt at køre nedad. Det var den samme vej, som vi gik ned et år i 2021, må det være. Så tog vi liften herop, så gik vi hele vejen ned, og det er samme vej, jeg cykler ned. Så er jeg en idé om, jeg vil hen til Happy CC. Men hvad er det nu? Nu er det en time og tre kvarter siden vi gik. Så ja, jeg ved ikke hvor lang tid Krina hun bliver deroppe. Jeg prøver lige at sende et billede til hende på tidspunkt. Nu skriver hun, hvor lang jeg er. Jeg skal også lige filme lidt af ned til liften her. Vi har jo gået den der retning en gang. Kom til Alte Bielefeldehytte. Jeg skal ikke huske, hvor det var. Det er lang tid siden efterhånden. Og det var da vi var sundvis. Det var i 13. Det er også 11 år siden. Nå, nu går det her ned af.
og så ned af mod byen igen. Så kan vi se, hvad klokken er, så kan vi holde øje med det der. Og 1:15, 7:00 cirka. Første gear nedad. Det er sidde lidt nedad her, så man får tyndt at komme derned, så ikke ender henne og styrer på cyklen hjem lidt. Det er små regn, da vi gik her, tror jeg nok. Det var for det tog, da vi gik her sidste gang. Sådan en diesel i hvert. Men så sparte det op og blev helt vildt flot. Jeg husker, at jeg sad og spiste sig halvvejs nede, så jeg kan få sådan en lille kapel. Vi kan sidde og spise ved vores stien, de forbi vandrestien. Så, så det var flot. Der var det blevet helt klart, når vi kiggede ud i dag. Nå, bare fordi det her filmen lidt. Det er nok lidt langt at sidde og se på for videoen derhjemme. Det er noget, der er After Dark, Allan. Der er også kommet sådan et udsigt punkt der. Den kan man se der, ned til søen. Ja, det kan man. Det går, at vi skal filme det. Der kan man jo også se noget af vejen, jeg skal køre på ned. Nå, men der er søen jo over. Så ja. Og der er vejen nede, jeg skal køre på. Så det ser fint ud, ja. Nå, der er faktisk ikke så meget strøm på det her kamera mere. Det var utroligt, jeg brugte så meget strøm allerede. Det er selvfølgelig, fordi jeg tager de her cykelture ned, og hvor jeg har kørt i lang tid. Så ja, men jeg er videre dernedad. Ja, der ligger den der hytte der, som jeg ikke lige kan huske, hvad der hed. Der hed der Achelberg Alm, eller et eller andet stil hedder den. Så 1916 eller så, der er kommet i. Så det ikke gået så meget nedad endnu. 100 meter siden liften. 200 meter siden jeg var oppe ved Nøje og Bielefeldt og hytte. Der er ikke mange mennesker her. Og lige nogen på e-bikes der. Men jeg vil den vej, der er ned ad vejen. Og så tror jeg, at de her filmer lidt mindre, end jeg har gjort indtil nu. Fordi jeg så tror, at det her det render tør for strøm fra kameraet. Så er jeg lige kommet lidt over 200 meter nedad. 1711 meter er jeg i nu.
Og det var lige her, vi sad og spiste en gang. Ej, griner. Så ja, men videre derned af, det går. Der har kun taget 10 minutter at komme derop fra. Eller et kvarter. Ej, ikke engang et kvarter. 10 minutter siden jeg skrev til Karina. Så men jeg må videre derned af, så jeg når det. Ja, så synes jeg det er hernede af. 16.50 er i. Der var ikke så lang tid, tror jeg ikke, før regnen slutter. Altså rosvejen. Jeg skal ikke ud fra, at man skal ned. Hvor vi holder med bilen og hen. Så der er ikke mange mennesker her. Så der er ret godt udsyn, og man kan kigge lidt på den næste vej forbi de her hårdnål her. Så man kører selvfølgelig ikke så hurtigt lige rundt i hårdnålen. Så det er nemt at se, når man kommer nogen der ud og vandrer, eller cykler opad for den sags skyld. Så man godt kører stærkt hernedad. Der kommer liften hen. Der kommer lige nogle vogne der. Lige her og kørt under den. Ah, der er lige faldet sten ned på vejen der. Ah, og der er stolelift. Og det er den der stolelift, der går ned fra der, hvor man kan holde med bilen nede. Ah, så kan det ikke være så langt dernede endnu. Vi skal lige tage den her ned i 100 meter mere. 85, 82. Og snart kom 100 meter ned, mens vi filmen her. Nej, det er skam, det ikke er sådan her hjemme i Danmark. Hvor fedt er det fedt, det her at køre på. Bare ned ad de her veje her opad på den, så skal vi også få en bil. Det er sjovt, hun har så lige sådan en lokale, der kører her også. Det er bare sådan en helt almindelig bil, de kører i, den der. Men at de må kan komme igennem det, for der er noget med, der er en bum her nede i bunden. Men det er godt for de lokale, de har nogle forbindelser, så de kan lov at låse den der bum op. Ja, jeg tror snart jeg er nede ved liften der nu. Man kan i hvert fald se dernede før, der er kørt derop. Og jeg tror det er også lige hernede, og der ligger det lige nede til venstre. Så er der lige om et øjeblik. Nå, nu kommer på asfaltvejen. Nu er kun 8% batteri tilbage på det her kamera her. Så 1420 meter er vi i nu. Så jeg lige kom ned, var det ikke 17 jeg var i før, 16 noget, så jeg også. Ja, jeg kom langt ned. Det er også gået stærkt, fordi der var god udsyn. Men der var ingen bum for heroppe i dag. Så har vi bilisten, han kan selvfølgelig bare køre herop, uden at skal låse bummen op. Så, men det går fint, der er mere gang i den, nogen der er om efteråret heroppe. At den ikke er lukket. Fordi det ikke gider at lukke den op og i dem, der kørt op og arbejdet op. Så men ja, videre nedad det går. Der er ikke så langt ned i byen mere. Ja, der er selvfølgelig 600 næsten ned i byen. Men det går ned ad asfaltvej nu. Så det er fint. Så jeg må lige have en lille mellemtid på, om hvor Karina hun er henne derovre. Nu er det 25 minutter siden vi snakkede sammen. Eller ikke snakkede sammen, skrev med hende på sms. Og man kan sige, at det tager stadig 10 minutter at komme ned, og så tager det også et kvarter at komme derop, så det kan godt være, at hun nok kørt hjem inden. Nå, nu er jeg kommet ned af 950 meters højde. Nu skal jeg lige finde ud af, om jeg skal ned til Heksenplatte. Jeg tror, det er deroppe, jeg kommer ned til Heksenplatte. Så kan jeg komme ned i lejligheden på den nemmest mulige vis. Der er kun 4% strøm på det her batteri tilbage. På, hvad hedder det, på kameraet. På cyklen der er 55, så der er masser af strøm. Så jeg kan filme mere. Nu er jeg lige kommet på vej ned mod Heksenplatte her.
Der er det også godt, når jeg stod dem der på her. Skal vi lige have slået det helt til. Det er altid slået lidt til, jo. Får lige resten til at slå til her også. Så kan jeg komme her ned. Fordi så kan jeg nemlig komme hjem og få det her batteri, jeg snakker så meget om nu. Så nu stopper den nok også snart kameraet. Men jeg er også snart nede. Der er kun 200 meter nu. Ned til. Kommer ud af alle det her sten noget her. Det kommer ikke skal cykle den anden vej. Det er der noget mere svært i det her stenværk her. Og jeg stopper lige det her, inden det går tør for sig selv. Nå, men så kommer jeg ned her til lejligheden. Så har jeg lige fået låst nøglen ud, og så kommer op og fikser batteriet her. 2% strøm tilbage. Og så er jeg klar til at komme op og hente Karina. Så er jeg kommet herop til Bibok og Sege. Der er dejligt vejr. Det tog faktisk kun 10 minutter cirka. Så det gik ret hurtigt på cyklen herop. Så nu er jeg herind og kom i gang med at bade. Ja, der er dejligt vejr til at svømme i dag. Her ved Pibok og Sege. Det er flot her. Skønt. Nå, så har jeg frisk batteri på. Og så var jeg oppe og hente Karina nu. Så jeg tror bare, jeg cykler samme vej, som hun cyklede op. Jeg kan lige ikke nå det der til Happy Chassé. Og jeg skal være deroppe i 5 minutter. Det kan jeg så heller ikke nå. Fordi jeg er ved at lave det her. Hvis jeg ikke skulle have hentet det batteri, der bare kunne køre op på vejen og så derned af. Så tror jeg godt, det var taget Happy Chassé. Det næste problem er selvfølgelig noget med, at der stod af vejen og spærrede mellem Happy Chassé og så. Så det har jeg snakket om på en af de andre videoer. Hvilket jeg ikke tror, den er mere. For det fandt ligesom et sted, hvor der stod, og det var den ikke mere. Men det ville også være træls at komme derop, og så er den spærret. Så skal vi til at køre den anden vej rundt. Så tager vi den direkte vej derover og tænker. Det er også den siden, jeg kørte op af den faktisk. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har cyklet op af den. Jeg cyklede ned af den. Men nu prøver vi den anden vej. Så nu kommer vi lige forbi her. Det er hotellet. Og så går det nedad mod optikeren og over vejen. Det er nok det nemmeste, som vi også fandt ud af i går. Jeg var bare kommet til at filme meget længere tid, end jeg troede. Så dengang jeg stoppede kameraet, der troede jeg, at jeg tændte det. Nå, men nu skal vi lige finde vejen derop. Men er det her allerede, der skal op? Det er det muligvis. Ej, jeg ved ikke, at de kom ud, er det det? Nå, nu prøver vi at køre herned og se, om det her det er vejen derop. Eller om det her det fører et andet sted hen. Jeg synes godt, at det var noget, man med tennisbanen. Og det er jo ikke det her.
Men lad os se, om man ikke kan komme begge veje, eller det her det bare bliver ud på marken. Det gør det vist. Nå, så var det længere op. Filmer lige, når man kommer tættere på igen. Her er jeg sgu ind. Og så er der også en time op til at se, Jørgen. Ja. Men nu skal jeg kun halvdelen af vejen, og så kan jeg også på cykel. Så jeg tænker, at det tager 6 minutter at komme op herfra. Prøv at se, om jeg er ret i det. Her er klokken nu. Den 32.30, hvis man tager minutter og sekunder. Så skal jeg op 36.30. Nej, 38.30. Nå, og rødt lys. Det er nok mest for dem, der kører i bil. Og skal have et eller andet adgangspas for at komme igennem her. Men ja, nu går det opad. Nå, det er også lidt hårdt det her. Det er skyndet sig op. Det er lidt i dårlig tid. Og lige brugt det her batteriskifte og trøjeskifte osv. osv. Det er jo endelig godt, det der med at hoppe på 6 minutter. Ah, det går ikke så godt. Der er kun 1 minut tilbage, så er de 6 minutter gået. Ja. Jeg holder ikke lige langt mere, som der har været. Her er vejen i hvert fald over skal dreje. Igennem lidt. Den kommer lige her. Så er der ikke langt igen. Vej ned herfra. Nå, nu er jeg snart. Ja. 8 minutter har det taget. Jeg tror, det kommer lige her rundt om svinget. Lige her rundt om svinget, der går lige en lille bakke ned, og så ligger søen lige hernede. Så 8. Godt 8 minutter. Og ikke 6, tog det. Se, om hun venter hernede. Nu sagde jeg, at jeg var der her lidt før. Jeg var gået lige omkring 35 i stedet for 25. Som jeg ved at sige. Og stadigvæk, så tænker jeg, hvis jeg var kørt den anden vej direkte, så kunne jeg have også have taget 35 minutter godt nok. Men så havde jeg kommet helt over tarp, hvis jeg ser. Nå. Jeg vil ikke se, hvor hun er hernede. Hun giver nok ikke bud, for jeg kommer. Der er ingen grund til, at hun sidder og venter på mig herude. Halløjsa, så fandt jeg op til dig. Ja. 10 minutter forsinket, cirka. Ja, det er fint. Jeg er næsten lige kommet ud, så... Ja. Ja. Der er mange hop. Der er mange cykler også. Ja. Kan man se. Dengang jeg kom, der var der allerede en del, der kom endnu flere. Så. Ja, okay. Ja. Og Piens, hun er deroppe. Jeg ved, hun Christa der. Ja, ja. Så... Jamen, jeg blander sådan, fordi hun skulle have lov til at bare være sig selv. Så. Ja, ja. Hun var meget sød. Hun havde taget noget med til, at jeg kunne ligge på, men så siger jeg, ja, ellers tak. Så fandt jeg en fugl, og så lidt i skyggen også. Så. Ja? Ja. Okay, men der er en god varme her. Ja. Det var fint med trøjen på deroppe. Ja. Hele tiden faktisk. Og så sad jeg kørt ned, og der var det varmere, men der gik det jo stærkt nedad. Så når ja. Så fik man luft, så det er faktisk fint. Ja. Og så tænker jeg lige, at jeg kom herned og skal have et nyt batteri på kameraet, og så tænker jeg, jeg kan også lige tage den her trøje på så. Ja. Og så få den der anden en af, den er også varme her på. Ja. Den der sikkerhedsvest der. Ja. Så. Ja, så det er rigtig fint. Ja, lad os køre nedad. Ja, så vil den ja, det gør vi. Ja, det var det nedad her fra Pibu og Se. Ja, det går hurtigt. Og det går hurtigt, ja. Ja, det her er samtidig at gælde, og der er også hurtigt faktisk. Nej. Det er hurtigt, at den her vej er den anden vej. Ja, ja. Nej, det er jo ikke til at cykle på den der god vej her. Hvis det er det nummer 1. Spredte træer, lidt ligesom da vi var cykle i går. Ja, ja. Ja, nemlig. Det er lige det, vi lige har kørt forbi, det der, hvor de har fældet noget. Jeg ved ikke, om man kan se det stadigvæk.
Ja, der har vi den retning der, de har fældt træer, man kan se hjemmefra selv af. Jeg har ikke lige fundet ud af nu, hvorfor det var, de har fældt dem, men der må være en grund til det. Vi kan se noget af det der, vi har kørt i dag. Er det der var heroppe, eller er deroppe. Liften kan man se derovre lidt. Åh, det er svært lige nu. Og kysses, de har fået Emprise balloner op her på åbningsdagen. Emprise. Så er det sidste stigning op ad bakken hjem til os selv. Eller i hvert fald op til kirken, så går den nedad jo. Ja, nemlig dødsbakken, siger hun. Nå ja, så er vi kommet hjem for anden gang i dag. For vidt vedkommende. Nu kan vi få lidt stats på turen her, når vi kommer ind og ender med. Hallo? Hallo? Hold her igen med bilen. Her er Mutti, der kommer til husene. Hallo. Hallo du. Så er vi kommet op ad dødsbakken. Nemlig. Jeg skal se hvad stats jeg har her. På min. Du er 12% ven til varmen. Jeg vil så. Nå, jeg finder lige ud af hvad statsen det er. Nå, 28 km blev det. 28,1 km i alt. Og så blev det til 744 meter opad og 1763 meter nedad. Ja. Så og jeg har brugt ja, jeg har 34% strøm tilbage, så jeg har brugt 66% strøm, så jeg er cirka 10% per 100 meter opstigning, lidt under. Så jeg skulle kunne køre en 1200 meter eller sådan noget cirka i opstigning. Så det er fint nok, så det sidste måske 11-12, ja, 1100, ja. De sidste 4% kan jeg ikke bruge til noget, fordi der kan kun være lyset tændt på cyklen. Man kan vælge, at man ikke gider have lys på cyklen, så kan man bruge alle 100%, men det er ikke noget, det kan kun forhandler, der kan sætte det, så det kan man få sat for en cykelhandler. Men min, der står selvfølgelig til, at den skal have lys på os. Og som sagt, så er det kun den, der kan bruge de sidste 4. Nå, men nu er vi oppe og har frokost, så nu lige har tingene af cyklen her, så ses vi oppe på altanen. Nå. Nå, der bliver rigen vetter. Ja, det er snart 5 timer siden, vi kom hjem fra vores tur af. Det var vist ved 1:30 tiden, tror jeg. Og nu er den 6:30. Det er lige begyndt at regne nu. De har også lovet, at det skulle være her mellem 5 og 8, skulle der komme noget regn. De har faktisk lovet, at det komme allerede mellem 2 og 5, og der kom ingenting. Men nu er der så kommet noget nu her. Så nu skulle jeg lige i bad. Og så må vi lige tjekke op på, om det her vejr det arter sig lidt mere, eller så må vi køre i bil derned. Der er jo skændt at spise i dag, det er der var også var for 2 dage siden. Så der er gode parkeringsmuligheder derhen, for der er en stor parkeringsplads derhen, man bare kan holde på. Så lige ved siden af, så det kan være en mulighed. Hvis man ikke gider være våd, og hvis det bliver for meget regn i det. Så det må vi se på. Men det er stadigvæk varmt, der er ikke nogen problemer med temperaturen her. Selvom det godt nok er selvfølgelig faldet lige mens det regner her. Og man kan sagtens have kortere med kortbukser på her, selvom det blæser lidt her sammen med regnbyen også. Ja, så har vi været i bad, og det regner stadigvæk, så vi tager bilen derned, og så ser vi lige på, om det er holdt op med regn, når vi er færdige med at spise. Så kunne man gå en lille tur ned i byen, og så, hvis ikke, så kører vi bare op igen. Så, yes!